Velkommen til byrådsmødet. Velkommen til tilhørende og til seerne på TV Ishøj. Til byrådsmødet i dag er der to afbud. Jeanette Merklin, Socialdemokraterne, og Sammy Dennis, Socialistisk Folkeparti. Inden vi starter, så er der spørgetid, og jeg skal høre, om der er nogen, der ønsker at stille spørgsmål. Ja, vi skal jo høre det i mikrofonen. Tak. Ja, og jeg er borger her i byen, og jeg vil gerne stille et spørgsmål omkring 105, I har i dagsordenen. Der har I noget omkring det her med befordring, og der skriver man meget om folk, der er over 65. De kan få noget tilskud. Der vil jeg godt spørge om dem, der er under 65. Hvad med dem? Jeg hører til en af dem, og jeg synes, det er mærkeligt, at man laver en grænse, fordi man er stadigvæk handicappet. Hmm. Hvad er svaret på det? Jamen, den skal gælde over 65 nu, ikke? Er det ændret? Gælder altså både 65 og over? Ja, fordi den her sag gælder for dem under 65. Jeg kom lige lidt i tvivl. Hvad er årsagen til, at man har en grænse over under 65 og ikke over 65? Altså, hvad er ligesom politikken omkring det der? Fordi det har jo ret meget at sige rent økonomisk, ja, hvad man giver i befordring. Ja, men det henviser jo til paragrafer i serviceloven, når man netop har taget det op og så lavet denne her, de her regler for dem under 65 år. Det er jo sådan sammenhængen er. Jeg kan så supplere med, jeg har talt med Handicaprådet. Ja. De har stillet samme spørgsmål og har ikke fået svar. Kan jeg få det endnu? Nej, det kan jeg ikke svare dig på, men så må vi jo undersøge det med Handicaprådet. Det har jeg ikke hørt, det du siger der. Men det er forklaringen i hvert fald. Tak for det. At der er den skillning, som vi siger, ikke? Ja. Det vil jeg godt have et skriftligt svar på, hvis I kan få det. Yes. Og så har jeg et andet spørgsmål. Det er 110 i jeres dagsorden. Vi skal lige slå op lige et øjeblik. Ja. Og det handler om, at som borger her, der kører jeg tit rundt i bebyggelser og tunneller. Og jeg er meget, meget glad for, at man har renoveret hele boligmassen. Det eneste, man har glemt, og det er prikken over i, det er tunnelerne. Det er rigtig uhyggeligt faktisk at køre der. De er så snavsede og grå. Og ved du hvad? Jeg har været i politiet i 40 år. Jeg ved, at det er lige de steder, man bliver overfaldet. Så hvorfor bliver de ikke ordnet? Men vi har jo haft et tunnelprojekt kørende, altså jeg tør ikke sige, hvad det er, du har tænkt på der. Jeg har tænkt på at få malet. I fortalte ved det sidste byrådsmøde, I havde penge nok. Kan man så ikke få maling til at betale? Der er jo aftalt midler til at renovere også tunneler, og sidst var det vi havde op, det var asfaltering i tunnelerne. Ikke? Ja, nu vender lige tilbage til kriminalitet opstår tit i tunneler og overspassager. Fordi netop der er mørkt og grå, hvorfor maler man det ikke op? Jeg har faktisk forslag til, hvordan man kunne gøre. Man kunne lade børnene her i Ishøj male i de steder, så kunne det være, at man lod være med at overmale det med graffiti bagefter, fordi man har ligesom en ejendom på de der tegninger der. Jamen, jeg siger tak for forslaget, men selvfølgelig, vi har de projekter i gang, og vi vil selvfølgelig kigge på det. Vi så meget gerne, at det bliver malet op og lyster venligt. Tak. Tak for ordet. Tak. Er der andre spørgsmål? Ikke tilfælde. Så vender vi blad og går i gang.
nemlig med sag nummer 101. Udvælgelse af navn til den nye rekreative skov ved Ishøj Landsby. Og på Ishøj Kommunes hjemmeside på Facebook og på Ishøj Kommunes hjemmeside har i 2 uger i april måned været opslået en navngivningskonkurrence, hvor alle har kunnet komme med forslag til, hvad den nye skov skulle hedde. I perioden 10. til 23. april er der i alt indkommet 144 navneforslag. Oplægget til konkurrencen har været bredt formuleret, og alle forslag har været velkomne, hvilket de mange kreative forslag afspejler. Administrationen har, for at skabe overblik over de mange forslag, grupperet dem i en række temaer, natur, rekreation, lokalitet, historie samt andre. Under temaerne rekreation og lokalitet er listet administrationens udvalgte forslag. Efter byrådets beslutning om udvælgelse af navn til den nye skov, så vil der til indvielsen af skoven den 7. maj blive overrakt en præmie til vinderen af navnekonkurrencen. Præmien er et frugttræ, og vinderen bestemmer selv, om træet skal have en plads i den nye skov eller plantes hjemme i haven. Vi indstiller jo, at byrådet vælger et nyt navn, og det har vi jo diskuteret på et lukket møde og er kommet frem til en afgørelse, at byrådet vælger at kalde skoven Landsbyskoven. Så er der jo det ved det, at det er der 10 mennesker, der har foreslået. Og der ser vi jo så åben på det, at vi gerne vil forære dem et træ hver, hvis de vil have det altså. Så håber vi ikke, der er nogen, der har altaner og så videre, så er det jo svært at plante det. Men altså, man kan gøre det, at man kan plante det i sin egen have, eller man kan sige, jamen, det træ planter jeg op i den nye skov. Og det tilbud giver vi. Det er der 10 mennesker, der har foreslået. Bemærkninger til det? Ikke tilfælde. Vi håber, det bliver taget godt imod. Så har vi sag nummer 102, så er vi ved fællesantennen og status vedrørende koncessionshaver. Der sker jo så meget lige i øjeblikket. Og på byrådsmødet den 4. april besluttede byrådet at tilknytte Netplan som rådgiver i overgangsfasen, samt efterfølgende teknisk support og tilsyn vedrørende Ishøj fællesantenne. I den seneste måned har der været fokus på implementering og overgang fra en koncessionshaver til en anden, og i meget høj grad kommunikationen til interessenterne. Dialog med boligselskaber, grundejerforeninger, information til borgerne, dialog med JUSI, dialog med Kabel Plus, det er den kommende koncessionshaver. Der ligger et notat om alle disse spørgsmål. Af vedtægterne for Ishøj Fællesantenne fremgår, at medlemmer kan opsige medlemskabet med 2 måneders varsel med udgangen af et kalenderår. Administrationen har fået forespørgsler fra boligselskaber og foreninger, om det er muligt at frafalde dette. Det anbefales, at byrådet fastholder bestemmelserne i vedtægterne, da det kan betyde et økonomisk krav for koncessionshaver, hvis dette ikke sker. Økonomi- og planudvalget indstiller, at orientering om status vedrørende implementering af ny koncessionshaver tages til efterretning, og at princippet om, at medlemmernes ønske, eventuelle ønske om udmeldelse af Ishøj fællesantenne, foregår efter vedtægternes bestemmelser med 2 måneders frist til kalenderårets udgang, at det godkendes. Jeg skal sige allerede, at det åbnede butikken vedrørende Kabel Plus åbnede her forleden dag, og der er allerede mere end 650 mennesker, der har allerede meldt sig og fortalt, hvad de vil have, så det går jo heldigvis stærkt, hvad det angår. Vi har listet de her ting op vedrørende koncessionen og hvordan man skal agere i denne her forbindelse, således at der ikke bliver nogen problemer for dem, der eventuelt ønsker at skifte. Og det er man da velkommen til, hvis man har det ønske, men det skal ske på den regulære vis. Og det er jo grunden til, at vi har taget de her ting med, således at vi slår fast, at det er de vedtægter, som vores fællesantenne har, som man går ud fra. Og det er så det, der skal følges fremover. Vi ser frem til, at rigtig mange melder sig, og det ser det ud til. De første par dage er jo helt flot, at så mange mennesker allerede har meldt sig. Det er jo lige åbne, og der er frist frem til den 26. maj. Således at vi kan vælge
hvad vi vil have, bredbånd, IP-telefoni, og selvfølgelig også, hvad man vil se af tv-kanaler. Der er jo meget, meget høj grad af valgfrihed. Man kan vælge en grundpakke selvfølgelig. Der ligger TV Ishøj også, skal jeg lige sige. Så vil den være på 21 kanaler, og derudover er der frit rådrum til at vælge, hvad man vil se på Ishøj fællesantenne. Der kan man fastsætte en billig løsning, meget billig løsning. Man kan også fastsætte en dyrere, alt afhængig af, hvad ens ønsker er for tv-kanaler. Så tingene har været undersøgt grundigt, og der er jo meget juridisk, der skal på plads i sådan en situation. Og det ser det ud til at være kommet nu, således at det fortsætter ufortrødent med henblik på, at vi inden den 26. maj har de mange tusind, som vi forudsætter, kommer på Ishøj fælles antenne. Klar fordel, det vil det være for alle borgere, denne her fælles løsning, således at man kan få det i denne her fireårsperiode på den bedste og den billigste måde. Bemærkninger? Det er ikke tilfældet. Vi godkender så disse ting og disse indstillinger, der ligger i sagen. Tak for det. Så kommer vi til sag 103. Men der arbejdes jo også med andre ting end tv-antenner, selvom det optager jo sindene lige i øjeblikket. Nemlig Ishøj Kommunes sundhedsstrategi, og byrådet har besluttet at sætte fokus på sundhed med det formål at forbedre sundhedstilstanden og reducere udgifterne på sundhedsområdet. Administrationen har derfor udarbejdet forslag til en sundhedsstrategi for Ishøj Kommune. Formålet med sundhedsstrategien er at sætte den overordnede retning for kommunens arbejde med sundhedsfremme, forebyggelse og rehabilitering. Sundhedsstrategien tager udgangspunkt i de rammer, som kommunen arbejder indenfor på sundhedsområdet og de sundhedsmæssige udfordringer, som Ishøj Kommune oplever. Og der er i dag så nu nået frem til tre temaer, nemlig borgernes mulighed for et sundt hverdagsliv. Indsatsen handler om den brede sundhedsfremmende og sygdomsforebyggende indsats, der giver borgerne mulighed for at træffe sunde valg, særligt i forhold til kost, rygning, alkohol, motion, mental sundhed. Målgruppen er borgere, der er i risiko for at udvikle livsstilssygdomme og mistrivsel. Så er der borgernes mestring af eget liv. Indsatsen handler om at styrke den enkelte borgers mulighed for at tage vare på egen sundhed og mestre sit liv på trods af sygdom eller en svær livssituation og dermed opnå øget livskvalitet. Målgruppen er borgere med kroniske sygdomme, psykiske lidelser og sygemeldte borgere på kanten af uddannelses- og jobmarkedet. Og målgruppen er også børn og unge med psykiske eller trivselsmæssige problemstillinger. Og endelig er det så det borgernære kommunale sundhedsvæsen, kender vi måske mest. Indsatsen handler om tidlig opsporing af borgere med kroniske sygdomme, psykiske lidelser eller udsathed af borgere, og at borgerne tilbydes den rette behandling, pleje, genoptræning og rehabilitering, således at følgesygdomme og forværring i tilstanden forebygges. Indsats handler også om at fastholde borgernes funktionsniveau, således at de kan klare sig bedst muligt. Og målgruppen er syge, sårbare eller udsatte borgere, der har brug for indsatser i det nære kommunale sundhedsvæsen. Generelt vil vi så arbejde på at løfte sundheden for de borgere, som har størst behov, blandt andet med det formål at skabe mere lighed i sundhed, samt færre kronikere og livsstilssyge borgere. Strategien har nu været behandlet i Social- og Sundhedsudvalget med godkendelse den 10. april, Børne- og Undervisningsudvalget og Kultur- og Fritidsudvalget til orientering den 18. april i år. Astma og allergi er efterfølgende indarbejdet i sundhedsstrategien efter ønske fra Social- og Sundhedsudvalget. Og Social- og Sundhedsudvalget, Børne- og Undervisningsudvalget, Kultur- og Fritidsudvalget indstiller forslag til Ishøj Kommunes sundhedsstrategi godkendes, og Social- og Sundhedsudvalgets ønske jo om allergi og astma er jo så indarbejdet som fokusområde i målhierarkiet for borgere med kronisk sygdom. Generelt vil jeg mere sige, at det har været en svær proces, denne her, som der har været arbejdet med nu i over et år. Men det lykkes at få det op at stå, han har sagt. Hele processen kører, synes jeg, rigtig flot på nuværende tidspunkt.
således at de strategier, de målsætninger og strategier, der så efterfølgende skal udmøntes i de konkrete ting, at de har mulighed for at køre igennem og også komme til gavn for borgerne. Så stor ros til alle, der har været med til det her. Nu kører det jo på rette sundhedsspor, kan man så sige. Merete Amdisen. Ja, det er jo ikke så overraskende, at jeg både er glad og stolt af, at vi kan fremlægge den her sundhedsstrategi i dag. Strategien tager udgangspunkt selvfølgelig i sundhedspolitikken og også i de mål, som vi har tilsluttet os i KKR. Og borgmesteren han har jo gjort rede for, hvordan at den er opbygget omkring tre temaer. Jeg har lyst til at fremhæve et par udpluk af nogle af de målsætninger, vi har. Det ene af dem er færre kronikere og borgere med livsstilssygdomme. Og så skal vi også sikre os, at flere oplever at have et godt mentalt helbred. Vi skal øge sundheden for udsatte grupper, og så skal vi skabe færre forebyggelige indlæggelser. Og ældre skal bevare funktionsniveauet længst muligt, som også er en del af målsætningen i værdighedspolitikken. Noget af det, som jeg er rigtig glad for ved den her strategi, det er, at vi her i Ishøj Kommune sidestiller psykiske sygdomme og somatiske sygdomme. Vi skelner ikke imellem, om man fejler det ene eller det andet. Alle sygdomme er lige alvorlige, i hvert fald i forhold til den her strategi, som vi har lagt. Jeg synes, strategien er et rigtig godt arbejdsredskab, og den kobler de politiske mål, vi har sat her i byrådet, med den daglige praksis ude blandt alle de medarbejdere, som møder borgerne. Så jeg tror på, at den kan give et resultat, og jeg synes også, den fordrer et ligeværdigt samarbejde mellem en lang række forskellige aktører i den kommunale administration. Både kultur- og fritidsområdet bliver inddraget, de frivillige bliver inddraget, alle, der arbejder med børn og unge, bliver inddraget, og så er der hele Social- og Sundhedsudvalget, som også skal være en medspiller. Og der er ikke nogen medarbejdergruppe, der kan løfte den her sundhedsindsats alene. Det er noget, der sker i et fællesskab. Det er derfor, jeg tror på, at den her strategi bliver et stærkt arbejdsredskab. Ja, tak. Henrik Olsen. Ja, tak. Jeg har ikke lyst til at kommentere noget på, hvor vi ligger på ranglisten for vores sundhedsstrategi, for den er nok ikke særlig sjov at... Det er nok ikke særlig sjov læsning, men det, jeg egentlig hæfter mig ved, det er jo en ting, vi har taget til indtægt her for et par måneder siden. Det er vores rygestop for indvandrere, eller det vil sige på andre sprog end dansk, at man har fået lavet, eller er gået sammen med nogle andre kommuner om at lave rygestopkursus for disse mennesker. Jeg tror et eller andet sted, der kan have en rigtig stor, gavnlig og sundhedseffekt på, at man måske kan holde op med at ryge for andre end danskere, så de får et rygestopkursus på deres eget modersmålsprog. Så det ser jeg frem til. Tak. Single Dennis. Ja, tak, Ole. Jamen, vi har også haft fornøjelsen af at snakke om sundhedsstrategien i Kultur- og Fritidsudvalget, og vi er selvfølgelig meget glade for, at kultur og fritid også har fået rimelig stor plads i vores sundhedsstrategi. Det, som jeg havde bemærket, og hele udvalget havde bemærket, det var, at tilbage i januar måned, der havde samtlige byrådet havde jo snakket omkring, hvordan vi kunne arbejde ud for Ishøjblomsten, og hvordan vi kan arbejde med de forskellige politikker, vi har. Og der kan jeg så se, at i den her strategi, at det er så tydeligt, at man har arbejdet ud for det Ishøjblomstmodellen. Og det synes jeg er rigtig godt. Det er et flot stykke arbejde, og det har vi også snakket om i Kultur- og Fritidsudvalget. Og vi er glade for, at kultur og fritid har fået så meget plads, da det har en stor betydning for borgerne i vores sundhedsliv. I forhold til rygning, der synes jeg, at vi lever i en demokratisk land, og selvfølgelig er det jo rart, at man får de her sundhedspolitikker, rygning og det hele. Men nu er det jo sundhedsstrategien på den her måde, de pinde, der er med, der skal tages. Tak. Tak. Kalby Jyksen. I SF, der hilser vi den faktisk vedkommen, fordi, som Ole Henrik Ulden sagde lige før, vores sundhedsstrategi, den ligger faktisk ikke godt i forvejen. Så kan vi prøve at løfte. Nu har den ligget langt nede i listen. Jeg tror nummer to i bunden af alle listerne eller et eller andet. Men vi håber i hvert fald, at det kan give noget positivt, hvor man selv prøver at få hjælp fra andre, så det kan give noget bedre sundhed til vores borgere. Tak. Tak. Lennart Nielsen. Ja, tak. Jeg vil sådan set i lighed med det, som Merete Amdisen også siger, som jo er formand for Social- og Sundhedsudvalget, sige tak for et godt samarbejde. Det har taget lidt lang tid at få
den her strategi produceret færdigt. Det har nok taget mere end det år, som vi snakker om, men i mål er vi kommet, og specielt vil jeg knytte en kommentar til mange af de ting, som der har været omkring de kroniske sygdomme, og specielt bider jeg mærke i, at man også fremadrettet, og jeg tror faktisk måske som en af de eneste kommuner, så tager man astma og allergi med ind i. Den er faktisk ikke på listen, som regeringen har prioriteret over de der kroniske livsstilssygdomme, men vi ved bare, at dem, som lider af astma og allergi, de virkelig har en til tider rigtig ringe livskvalitet, og det er vigtigt, at vi også får gjort en indsats for det. Fra venstre side så ser vi frem til, at der så også bare bliver udarbejdet et handlingsprogram og handlingskatalog, så alt den her sådan fine strategi kan blive ført ud i livet, fordi det er jo det, vi mangler. Og det kan hellere ske i dag end i morgen, fordi vi er bagud på tid her. Tak. Ole Wedel. Ja, en ting er sikkert, det er jo altid bedre at have en strategi, især en god strategi, end slet ikke at have nogen. Så helt sikkert, vi har gjort en indsats. Det har måske taget lang tid, men hellere bruge lang tid på at få en god strategi, end at sjaske et eller andet igennem, der så viser sig i løbet af kort tid ikke at virke, og så skal man lave det om igen, og så tager det måske endnu længere tid. Så fint med det. Der er en ting, der kan ærgre mig, det er så ikke noget, vi her i Ishøj Byråd er ansvarlige for, og det er nok ikke engang noget, vi kan gøre ret meget ved. Det er, at vi er altså i en tid, hvor nogle af de mest udsatte borgere bliver presset igen og igen. Kontanthjælpslofter og så videre. Det er jo ikke lige det, der gør, at man har råd til at købe den sundeste mad, som ville være en god ting i forbindelse med vores sundhedsstrategi. Det er heller ikke det, der gør, at man har råd til at sende sine børn i idrætsforeninger, som ville være en god ting i vores sundhedsstrategi. Så jeg synes, at det er rigtig, rigtig ærgerligt, at regeringen de på den måde modarbejder sundhedsstrategierne ved at lægge nogle urimelige krav på, hvordan at de svageste borgere i det her land og i den her kommune skal have en chance for at klare sig. Tak. Ole Bækman. Jeg synes, det er rigtig rart, at vi nu har fået en overordnet ramme og en retning, som viser, hvordan vores sundhedsindsats skal varetages i kommunen. Som bekendt, som der også står i sagen, så har vi jo en meget, meget dårlig sundhedsprofil, den dårligste i landet, og det skal der selvfølgelig gøres rigtig meget ved. Men det er langt sejt træk på grund af vores sammensætning af borgere. Men ikke noget kritik af det. Men det, jeg synes, der er rigtig fint ved det her, det er, at kommunens sundhedsstrategi, den har som omdrejningspunkt det nære sundhedsvæsen, som også har været fokus område for KL og kommunerne siden 2012. Det, der kan være med til at stille et enkelt spørgsmål, det er jo, at hvis vi skal arbejde tæt med almen praksis om det nære sundhedsvæsen, så har vi jo den udfordring i Ishøj Kommune, at vi arbejder jo ikke med, eller alle vores læger og vores borgere har jo ikke læger i Ishøj Kommune, og derfor bliver der vel en lille udfordring med, hvis vi skal arbejde tæt med almen praksis med en kommune, med de borgere, som har læge i en anden kommune, hvor almen praksis skal arbejde med en sundhedspolitik i en kommune, og en sundhedsstrategi i en anden, og en tredje et eller andet indsatsområde for en fjerde, eller tredje eller fjerde, det ved jeg ikke. Hvordan vil vi egentlig, det synes jeg savner lidt, det, hvordan vil vi egentlig håndtere det? Jeg håber, det bliver et overgangsfænomen, men der bliver en udfordring ved, at vi kommer til at arbejde tæt med almen praksis, som er forudsætningen for, at vi implementerer det nære sundhedsvæsen og laver den forebyggelse, der er behov for i Ishøj. Hvordan håndterer vi samarbejde med almen praksis med de borgere, som har læger i andre kommuner end Ishøj? Poul Jørgensen. Ja, tak. Jamen, der falder rigtig mange positive bemærkninger rundt omkring bordet til Ishøj Kommunes sundhedsstrategi. Og den tilslutter vi selvfølgelig også fra Dansk Folkeparti. Men jeg vil jo sådan ligesom lære at hænge mig ved det borgerne af kommunale sundhedsvæsen. Og det er så den tidlige opsporing, kan man godt sige, at når det er, man begynder at få nogle følgesygdomme af en livsstils, kan man sige, tilværelse. Og vi har jo gennemlevet, kan man godt sige, de sidste mange år, det skal vi ikke lægge skjul på, at vores sundhedsprofiler er dale, og vi tilhører, kan man godt sige, den befolkningsgruppe rent kommunalt,
som er hårdt belastet i Kongeriget Danmark. Og det er noget, vi skal ud over vedrørende oplysning og alt muligt andet, og det kan være så alt indbefattet vedrørende sundhedsstrategier og sundhedstiltag. Og det skal selvfølgelig indebære, at det har nogle samarbejdsmuligheder, som Lennart fra Venstre påtaler her vedrørende over for de praktiserende læger. Og det vil selvfølgelig være rigtig godt. Men så er det så bare den der alastabajs af lægerne i forvejen i kommunen, er ret hårdt, kan man sige, belastet vedrørende patienttilgang, eller nu har jeg hørt det fra hendes side, man kalder ikke patient, man kalder det borgerhenvendelser vedrørende med at komme med ind i kan man sige, vedrørende at være patient eller noget andet hos lægen. Men det drejer sig om, det er som sagt, at man skal have en forebyggende foranstaltning og vedrørende det her. Og oplysning efter oplysning, det er det eneste, der er vejen frem. De generationer, der har gennemlevet det her, det er, jeg vil ikke sige, at de er tabt, men de befinder sig på et standby, kan man sige, niveau. Og de er så under behandling og alt muligt andet, netop under de der livsstilssygdomme og kroniske sygdomme, som de har. Så vi skal se fremad. Og det gør vi kun, som sagt, ved grin og oplysning, og vi skal gøre det målrettet. Og det er vi fuldstændig enige om, og det skal der foretages fra Dansk Folkepartis side, at det er en ting, som vi skal satse meget hårdt på. Så vi forventer simpelthen, at vi får en bedre sundhedstilstand, at vi ikke figurerer i toppen, kan man sige, her i landet, vedrørende med at være så dårligt til det, rent befolkningsmæssigt. Så det er simpelthen målet. Ja, tak. Så er det Merete Amtissen. Poul Jørgensen, ligesom dig, så vil jeg da gøre alt for at indfri dine forventninger. Jeg ved ikke, hvilken tidshorisont du har på, hvornår vi skal ligge i toppen af den der sundhedsprofil for Region Hovedstaden. Jeg tror ikke, det er noget, vi kan klare på en 3-4-5 år. Jeg tror, at der er et langt tidsperspektiv. Og uden at skulle være aldersdiskriminerende, så er jeg ikke sikker på, at det når bliver din livstid. Det er altså noget, der tager tid. Det var en sidebemærkning. Det ved man aldrig. Ole Bækman, han berører noget centralt omkring samarbejdet med de praktiserende læger. Det er jo et problem, at vi har så få af dem her i, så er det et problem, det er så vanskeligt at tiltrække dem, og det er et problem, at dem, der er her, de har så mange patienter. Det, som jeg har gjort som Social- og Sundhedsudvalg i samarbejde med administrationen, det er, at vi har forsøgt at intensivere samarbejdet i det kommunale lægeudvalg, og indkalde til nogle flere møder med de læger, vi allerede har her, for at få dem i tale omkring at få iværksat et samarbejde om at tiltrække flere læger. Men det er en udfordring, og nu er forhandlingerne med PLO brudt sammen, så det ser heller ikke ud som om, at vi er tættere på en løsning i forhold til at få nogle differentierede aflønninger af de praktiserende læger, der gør, at det bliver mere attraktivt at bo her i Ishøj og være praktiserende læge her i Ishøj, mener jeg. Men det, som jeg gerne vil påpege i forhold til det her tema 3, det handler om, at det er det borgernære kommunale sundhedsvæsen. Altså det er ikke hele det nære sundhedsvæsen, det er alene den kommunale del, vi tager stilling til i vores kommunale strategi, fordi vi kan jo dårligt lægge en strategi for regionen, selvom vi synes, at vi var bedre til det, end de selv var måske. Så er vi nødt til at i vores kommunale strategi at forholde os til det, som vi har indflydelse på. Men det er klart, at vi gør alt, hvad vi kan for at intensivere samarbejdet med almen praksis. Og jeg ved ikke, hvordan vi får det løst. Altså indtil videre, så har vi fået en læge tiltrukket til et af de ledige ydernumre, og så har vi stadig to ledige ydernumre, som vi mangler at få besat. Og i sidste ende, så kan regionen jo være nødt til at sende det i udbud eller lave en regional lægeklinik herude, for at alle vores borgere kan få dækket deres behov. Man kan sige, at det er ikke så slemt med de borgere, der har læge i andre kommuner i Region Hovedstaden. Der, hvor vi har en udfordring i forhold til at have det nære samarbejde mellem region og kommune og almen praksis, det er de borgere, der har en læge i en anden region. Altså for eksempel tager til Greve eller Solrød, rejser ud af Region Hovedstaden og ind i Region Sjælland for at gå til lægen, for så er det jo pludselig en læge, der har en relation til et helt andet hospitalssystem, end det vi har i Region Hovedstaden. Så min opfordring skal der gå til, at de borgere, der er nødt til at tage ud af kommunen, søge til de kommuner, der ligger i Region Hovedstaden, så vi i det mindste har vores egen region at samarbejde med. Så vil jeg godt knytte en kort kommentar, for jeg ved, min taletid er kort. En kort kommentar til Lennarts bemærkning omkring handleplanen. Altså, jeg synes jo i og for sig, at,
at vores strategi her, den er bygget op omkring et tema, omkring en målgruppe, omkring nogle helt overordnede mål, nogle konkrete mål og nogle indsatsområder, der er i gang. Og så har du ret i, at vi som Social- og Sundhedsudvalg har et ansvar for at følge op løbende på, at de indsatsområder bliver nået, og at der bliver sat nye mål. Og det tager jeg som en selvfølge. Ja, tak. Lennart Nielsen. Fint, Merete, for det gør jeg sådan set også. Og jeg vil bare sige, at det er jo rigtigt, at vi har en udfordring med praktiserende læger, og vi kan bare ikke helt undlade at knytte det der sådan sammen med det, vi nu sætter i gang. At vi jo har borgere, som tager ud af regionen, altså tager ud i en anden kommune for at gå til en læge, at det giver os nogle udfordringer. Og det kan da godt være, at vi som kommune, jeg er måske ikke helt den store tilhænger af, at vi går ind og laver regionale lægecentre, men det kan godt være, at vi skal tænke ud af boksen og så sige, at vi finder altså som kommune ud af at tilbyde de læger, som har lyst til at være læge i Ishøj Kommune. Fordi det er min fornemmelse, at man godt kan få læger til kommunen, hvis betingelserne er de rigtige. Og så kan man så sige, hvad mener jeg dog med det? Jo, men jeg tror godt, at hvis man skal være læge i Ishøj Kommune, så overvejer man vitterligt meget, om man skal ud og være i et boligområde, eller man skal ligge på andre placeringer i kommunen. Og jeg tror ikke, at nye praktiserende læger har lyst til så meget at være ude i boligområderne, men hellere vil ligge mere centralt og måske være i nogle lægecentre, som de styrer. Og jeg kan se, at borgmesteren nikker anerkendende til det, fordi jeg ved også, at han har haft en samtale med en, som jo takker nej af samme årsag. Fordi de vil ikke ud at være i et af de boligområder, der var. De vil altså gerne være centralt. Og hvis vi kunne tilbyde det som kommune, og vi ikke gik og ventede på, hvad regionen indtalte tilbyde kommunen, så kunne det godt være, at vi kunne handle på det selv. Det er i bund og grund bare ikke en kommunal opgave at skaffe læger. Det er jo i bund og grund regionens opgave. Ja, tak. Poul Jørgensen. Ja, tak. Ja, nu var vi så nogle byrådspolitikere, der var til konference, kan man sige, i Brøndby Kommune, som var arrangeret af Ishøj Kommune. Og det fremgik jo ret tydeligt, både for sundhedspolitiske ordfører i Folketinget, at det er et stort problem. Det fremgik også af regionens formand, at det er et stort problem vedrørende med beskæftigelse og få placeret læger, kan man så sige, i regionen. Og det, jeg hentyder til, som Rette Amtelsen er en til, det er, at jeg mener, at der er simpelthen nødvendigt, og det kommer helt af sig selv af naturlige årsager, at der kommer et generationsskifte vedrørende vores sundhedstilstand her i kommunen. Nu har jeg boet her i kommunen siden 63. Jeg har da fuldt sundhedsudviklingen, kan man godt sige, på nært hold. Og den er der bare blevet værre og værre i nogle perioder og i nogle år. Og man kan også se det til daglig, når man færdes rundt omkring i kommunen, hvordan det er, at folk de er handicappede, og de har forskellige former for transportmidler. Og så siger jeg, hvad skyldes det? Det skyldes simpelthen nogle livsstilssygdomme, som er tiltrådt til de mennesker. Og det vil sige, at de har ikke været inde i en opklaringsfase, hvor det er, at man er blevet rådgivet om at føre en ordentlig form for tilværelse, for ikke at lande i de situationer, hvor vi befinder os med diabetes som de højeste antal i kommuner i Danmark. Den er jo katastrofal. Ud fra sådan en lille kommune som den her, der nu PET har cirka de 22.000 indbyggere, men det er vi også dengang, vi var de 15-16.000 indbyggere, der havde vi da også et voksende problem, hvad det angår. Og det vil sige, har vi svigtet? Ja, det har vi da på en eller anden måde. Rent oplysningsmæssigt har vi da svigtet. Vi har ikke gjort opmærksom på, at de der livsstilssygdomme og den levevis og det i det hele taget, som gør, at man kommer i de situationer, hvor det er, at man bliver handicappet i den grad, som vi ser, at vores store del af vores befolkning her i Ishøj er. Så det vi appellerer til, det er selvfølgelig, som jeg indledte med, at det er indsatsen om en tydelig registrering, en tydelig bearbejdning, kan man sige, af de borgere, og få dem indføjet i en sundhedsstrategi, vedrørende med, at vi ikke i den sidste ende får så hårdt en belastning af nogle befolkningsgrupper her i kommunen, hvor det er, at vi faktisk opgiver dem. Vi opgiver dem på den måde, at der er ikke en vej tilbage for de mennesker, rent sundhedsmæssigt. Det er der ikke. Så jeg er sådan set knivskarp og siger, hvad er det, der skal ske, og hvad er det, der kommer til at ske? Det er, at der kommer til at ske en generationsskift vedrørende sundhedstilstanden her i kommunen. Vi kan ikke blive ved med at have så stor en procentdel af vores befolkning, der i den grad er underlagt, kan man sige, sådan nogle livsstilssygdomme og alt muligt andet, som det er, at de er i dag.
det bliver vi selvfølgelig nødt til at gøre noget ved fra kommunal side. Det er også det, vi har økonomiske midler til. Det er også det, vi indsætter nogle strategier. Og det er alt sammen ganske udmærket. Det er hele byrådet jo enige om. Men det er bare det, det drejer sig om fremadrettet. Det kan jo ikke hjælpe, når vi sidder igen om 10 eller 15 år, og så siger, at vores sundhedstilstand er stadigvæk den dårligste i Danmark, eller vi ligger i toppen. Vi har jo før været ude i toppen, og er det PC vedrørende arbejdsløshed. Altså, hvor mange problemer skal vi blive ved med at have foran os? Det skal vi ikke have. Vi skal simpelthen prøve på at gå ind i det. En af områderne, det er simpelthen vores sundhedsstrategi, og det er det, at vi skal satse meget hårdt og skarpt på. De tidligere generationer, jeg vil sige det knivskarpt, det er dem, vi møder i vores hverdag her i centret og i vores handicaporganisationer, hvor det er, at de mennesker, de er i, på mange områder, der er de faktisk prisgivet ud fra den situation, de befinder sig i her i livet. Ja, så. Yes. Og jeg gør opmærksom på, når vi nu er i gang med anden runde, så bliver der taget tid. Højst 3 minutter. Ja, men den holdt Poul selv i under. Ja. 3 minutter, men værsgo. Tak skal du have. Bare en kort replik til Poul Jørgensens lange indlæg. Der er meget snak, og den snak har vi hørt i rigtig, rigtig mange år. Men jeg er meget enig med Merete Amdisen i, at det tager lang tid. Vi har haft en dårlig sundhedsprofil lige så længe jeg husker, og vi har gjort mange tiltag for at gøre det bedre. Og alligevel ligger vi meget dårligt. Og det er selvfølgelig noget, der skal gøres noget ved. Men det var sådan set ikke derfor, jeg meldte mig ind. Det var bare lige en replik til Poul Jørgensen, fordi man kan snakke meget om det her, og vi har også gjort det igennem mange år. Det, jeg vil anbefale, det er, når vi taler om samarbejde med almen praksis og det tværregionale samarbejde. Og hvis man har gjort det internt i kommunen, talt med almen praksis, så synes jeg rent faktisk, vi ved jo, hvilke borgere, der er på tværs af regionerne. Vi ved også, hvilke, der er inden for regionerne. At man tager en samtale med de læger og præsenterer vores sundhedsstrategi og siger, hør her, vi ved, at vi har så og så mange borgere, der er dine patienter, og vi har nu vedtaget sådan og sådan og sådan. Sådan, så vi får den kommunikeret ud til dem, som har almindelig praksis i andre kommuner, som vores borgere er tilknyttet. Det tror jeg er væsentligt for at få den her sådan talt igennem, for at der bliver et ejerskab i almindelig praksis til det nære kommunale sundhedsvæsen. Så det var bare en opfordring fra vores side, at det bør man gøre, og ikke kun gøre det med de. Jeg tror, vi havde 9 læger på et tidspunkt, så fik vi 2 ydernormer, så nu er vi 11, og jeg tror, der er 6, der er besat. Så der er faktisk en udfordring med det her, hvis vi taler om, at vores sundhedsstrategi skal have succes. Tak. Ja, det var fint. 2,5 minut. Sejt Øskan. Når vi nu snakker om sundhed. Det er altså første gang, jeg taler, så den begrænsning gælder vist ikke mig. Men I må gerne tage tid. Jo, det gælder også dig. Jeg vil gerne provokere lidt. Udover alle de forskellige ting, som Social- og Udvalgsformand har redegjort, og alle de mange år, jeg har været med i byrådet her, så laves der faktisk utrolig mange forskellige tiltag til, hvordan man kan fremme sundhedsprofilen. Men jeg tror, at vi skal også kigge lidt indad på os selv og sige, jamen vi bestemmer jo ikke sådan over menneskers dagligdag. Det vil sige, at folk er jo frit for, hvad de må spise, hvad de må drikke og hvad de må gøre. Det kan godt være, at der er nogen, der har selvfølgelig lidt mindre råd til at købe noget sundt, mens andre har. Men generelt set, så er det jo ens eget valg at styre på en eller anden måde, hvordan man skal leve sundt. Fordi det ved vi altså udmærket, når vi taler til vores egen samvittighed. Fordi vi får jo gang på gang at vide, at jeg skal spise noget sundt, og så skal man have en halv times motion hver dag, og så skal man motionere lidt ekstra, og man skal spise flere gange om dagen, i stedet for at proppe sig på en gang eller to gange. Undskyld mit udtryk. Men alle de forskellige ting har selvfølgelig også stor betydning for, hvordan man selvfølgelig kan gøre livet lettere for sig selv, fordi at de forskellige tilbud, som vi tilbyder herfra, og de ting, som man tror, man kan gøre hele tiden for at kunne forbedre det her, det vil jo ikke kunne hjælpe. Der ligger selvfølgelig masser af aspekter af det her. Der kan være nogle sociale aspekter, der kan være nogle økonomiske. Der er selvfølgelig nogle forskellige årsager til, at nogen kan, og andre ikke kan. Men jeg er da sikker på, at der er mange sunde og raske mennesker i Ishøj, som kan faktisk gøre lidt ekstra for at forbedre deres livskvalitet. Der er selvfølgelig nogen, som
vil selvfølgelig have det lidt svært, fordi at af forskellige årsager, fordi man har måske et fysisk hindring, der ikke kan gøre det her. Men den her provokation kan måske gøre, at vi som enkelte personer skal lige tænke sig lidt om og sige, jamen, hvad er det, jeg også kan gøre for mig selv? Fordi det der med at spise sundt og ryge og drikke, eller spise sundt, det ved vi altså, det er sgu da det, vi skal, ikke? Men alle og enhver ved da, når man drikker og ryger for meget, udover det tilladelige, men rygning er selvfølgelig slet ikke tilladeligt i mine øjne, altså i min verden. Jeg har selv prøvet det i mange år, og jeg har holdt op med det efter 27 år. Og jeg ved godt, hvor behageligt det er at kunne mærke den forskel, efter at man har holdt op med at ryge, for eksempel. Altså nogle ting, det er altså noget ting, som vi skal på en eller anden måde tænke ind i os selv, og sige, hvad er det, jeg kan også gøre i forhold til de mange tilbud, vi får. Så kan det godt være, at man kan lave nogle forskellige screeninger, eller lærerne kan måske tage hånd om situationen og sige, nu skal du høre, min ven, du kan gøre sådan og sådan og sådan, men det er os, der skal ligesom lytte til, hvordan man skal leve. Fordi hvis vi ikke lytter til den der, så bliver det svært. Tiden er gået, Sejt. Nå, men jeg er også færdig. Tak. Merete Amdisen. Ja, til Poul Jørgensen, du siger, har vi svigtet som kommune, har vi svigtet borgerne i vores sundhedsindsats igennem årene, gennem de sidste 10, 20, 30, 40 år? Det er jo egentlig sådan lidt et etisk spørgsmål, du kommer ind på, fordi som Sejt også er inde på, er sundhed så en privat sag eller et offentligt ansvar? Kan vi som offentlig myndighed pålægge kommunerne eller pålægge borgerne i vores by en bestemt livsstil og sige, at hvis ikke de vælger den livsstil, vi har sanktioneret, så vil vi ikke hjælpe dem? Nej, det kan vi ikke. Vi har et ansvar for borgerne, uanset hvilke sunde eller usunde valg de træffer. Så jeg er ikke enig med dig i, at Ishøj Kommune har svigtet deres borgere. Jeg synes faktisk, vi har gjort en indsats. Men nu lægger vi en strategi for, hvordan vi får vendt skuden. Ikke de næste 5 år, 10 år, men måske i løbet af de næste 20-25 år. Fordi målsætningen er, at færre borgere fremadrettet skal blive ramt af livsstilssygdomme. Så har jeg jo ikke så meget tid, så jeg skal fatte mig i korthed. Ole Bækman, han siger, at vi skal tage en samtale med lægerne i de andre kommuner og orientere dem om de sundhedstilbud, vi har. Jeg tror egentlig, at læger i andre kommuner har haft præcis lige så travlt som lægerne i vores egen kommune, men jeg tager det med tilbage til vores medarbejdere og siger, er der en mulighed for, at vi som kommune kan orientere de samarbejdskommuner eller samarbejdende læger, vi har omkring de sundhedstilbud, som lægerne kan henvise borgerne til? Jeg er ikke mega optimistisk, men jeg synes, det er en god idé, og den skal da ikke skrinlægges, bare fordi jeg ikke er optimist omkring det. Ja, tak. Poul Jørgensen, husk nu 3 minutter. Hvad er det? Du får 3 minutter. Ja. Nu er der snart kun 2,5 tilbage. Men nu skal I høre, altså, vi er jo enige om, at den sociale lave standard, som en borger befinder sig i, er en af de bedste indgangsvinkler til at få et dårligt helbred. Det afspejler sig tydeligt i Ishøj Kommune. Afspejler sig ret tydeligt. Og det har det gjort igennem mange år. Fordi sundhedstilstanden er jo blevet forringet blandt borgerne i Ishøj, procentvis. Det er jo et faktum. Og det er sgu ikke alene i Ishøj Kommune. Lige så snart man er socialt udsat, og har en dårlig, kan man sige, økonomi, arbejdsløshed og alt muligt andet familierelateret forhold, så lander man straks ude på en glidebane, hvor det er, at man er meget udsat for at få en dårlig sundhedsprofil. Det har fuldstændig afspejlet sig igennem mange år her i kommunen. Det kan da ikke hjælpe, når man nægter det. Det er jo derfor, vi er i den situation, som vi er i dag, hvor vi den ene år efter den anden efterlyser en bedre sundhedsprofil blandt vores befolkning. Det er jo ikke engang løgn. Det må vi tage højde for. Og det er jo det, vi gør igennem sådan strategier, som vi gør her. Vi anbefaler, at vi starter ikke ved år 0. Vi skal ikke tabe nogen på gulvet, der er eksisterende ude på glidebanen, eller står standby meget dårligt. Vi skal forebygge, forebygge og forebygge. Det koster, og det koster, og det koster. Og vi må gøre en kraftig indsats for det. Det er vi da alle sammen enige om.
Men vi er en befolkningsgruppe. Vi kan ikke hjælpe noget, vi lægger skjul på det. Vi ligger i den laveste ende indtægtsmæssigt, socialt, sygdomsrelateret og alt muligt andet i Kongeriget Danmark. Det kan sgu ikke hjælpe noget, vi nægter det. Og det er vores udgangspunkt. Og det må simpelthen være det, at vi skal satse på fremadrettet. Og det er også det, der skal afspejle sig i vores fremtidige budgetter, at vi skal gøre noget mere og en kraftigere indsats over for de borgergrupper, som er så udsat som det. Og det var så et indlæg fra Dansk Folkeparti. Ja. Så kan man vurdere det. Ja, det har vi hørt selvfølgelig. Tak for det, og tak for debatten. Det drejer sig ikke så meget om strategien, men det drejer sig om nogle forskellige ting om sundhed alligevel. Men tak for det, der arbejdes videre med strategien. Så vi godkender indstillingerne, der ligger i sagen. Så kommer vi til Klima- og Miljøudvalget, sag 104, Sejt Øskan. Ja, tak. Det drejer sig om boringsnære beskyttelsesområder. Og der er en forkortelse på BNBO. Så det kan godt være, det er den, jeg kommer til at gentage, i stedet for at tage det hele. Udlægning af fremadrettet anvendelse af boringsnære beskyttelsesområder som administrationsgrundlag i forhold til grundvandsbeskyttelse. Ved alle vandindvindingsboringer er der en lovpligtig 25 meters beskyttelseszone, hvor der efter beskyttelsesloven ikke må anvendes pesticider eller dyrkes og gødes til erhvervsmæssige eller offentlige formål. Kommunen har fået mulighed for at øge grundvandsbeskyttelsen ved at udlægge boringsnære beskyttelsesområder, som staten har beregnet, og som er større end de lovpligtige 25 meter. Dette kan kommunen gøre for at imødekomme et behov for ekstra grundvandsbeskyttelse rundt om indvindingsboringerne. De boringsnære beskyttelsesområder indarbejdes i kommunens indsatsplan for grundvandsbeskyttelse, der er under udarbejdelse. Hvis kommunen vælger at udlægge et beskyttelsesområde, får den mulighed for at nedlægge forbud eller give påbud efter Miljøbeskyttelseslovens paragraf 24, hvis kommunen vurderer, at der er risiko for forurening eller at risikoen for uheld skal begrænses i beskyttelsesområdet. Eksempelvis kan kommunen meddele forbud mod oplag, håndtering eller anvendelse af kemikalier og pesticider eller etablering af jordvarme og nedsivning af spildevand med videre inden for beskyttelsesområdet. I Ishøj Kommune sker der en stor grundvandsindvinding til drikkevand, hvorfor der er administrationsanbefaling, at der udlægges boringsnære beskyttelsesområder. I bilag 1, det er redegørelse for boringsnære beskyttelsesområder, der fremgår det retningslinjerne, som administrationen fremadrettet vil administrere efter. Og der henviser man til lovgrundlag paragraf 24 i Miljøbeskyttelsesloven. De økonomiske aspekter af det her er, hvis kommunen udsteder forbud eller påbud, vil grundejeren kunne søge erstatning for eventuelle tab, som følge af restriktionerne i det pågældende område. Erstatning betales af vandforsyning. Erstatning vil kunne afholdes af vandforsyning og indregnes i vandprisen i overensstemmelse med vandsektorlovens regler om prisloftregulering. Klima- og Miljøudvalget indstiller, at de boringsnære beskyttelsesområder udlægges, og at redegørelse for boringsnære beskyttelsesområder af 0704-2017 anvendes som administrationsgrundlag. Økonomi- og Planudvalget indstiller, at Klima- og Miljøudvalgets indstilling følges. Lige et kort kommentar til den her. I så er faktisk en meget vigtig vandindvindingsområde. Vi indvinder omkring 11-12 millioner kubikmeter, hvor vi selv bruger ca. 1,2 millioner af det. Og så vil jeg da også gerne lige tilføje den her tilføjelse, at udlæggelse af boringsnære beskyttelsesområder er vigtigt skridt i forhold til beskyttelsen af drikkevandsindvinding i Ishøj. Det er Ishøj Kommune som myndighed, der har hjemmel til at udlægge det her boringsnære beskyttelsesområde. Men udlægning har stor betydning for vandforsyningerne, og indsatserne vil derefter foregå i samarbejde med Ishøj Forsyning og HFOR. Tak. Ja, tak. Ole Bækman. Ja, tak. Det kan godt være lidt svært for borgerne at sige, hvad menes der indtale med det? Men nu kan man se de bilag, der er vedlagt denne sag 104 om boringsnære beskyttelsesområder.
Der talte vi om i udvalget, og det undrede mig lidt, at vi ikke har fået det med i vores indstilling. For vi talte faktisk om, at de borgere, som har parceller, som, hvor områderne er udpeget til at være beskyttelsesområder, at de skulle informeres om, hvad de her sådan, udlægningsområder de betyder for dem. Sådan så de rent faktisk ved, at de ikke kan tillade sig at bruge sprøjtegift inden for de her sådan, 25 meters grænser osv. osv. Det vil jeg egentlig gerne bede om, at vi får med i vores indstilling, at den information tilgår de borgere, som er omfattet af de her sådan, boringsnære beskyttelsesområder. Tak. Vi noterer det. Kalby Yüksel. SF synes vi selvfølgelig skal grundvandet beskyttes, som kommune gør ved en ekstra indsats end det lovpligtige. Det er så tegn på, at vi vil gerne have en renere grundvand, ikke kun til os, men til vores børn og dem, der kommer efter os. Det er en rigtig god idé i hvert fald. Tak. Ja, tak. Og Ole Vedel. Ja, som jeg ser det, så er det her et udmærket tiltag på den forholdsvis korte bane, men langsigtet så bliver man nødt til at kigge videre og sige, jamen vi har jo en del landbrugsarealer. Det kunne jo være, at man skulle lave en langsigtet strategi, der siger, at de skal omlægges til økologisk landbrug, så man helt undgår brug af pesticider og kunstgødning i Ishøj Kommune. Og samtidig er man jo så selvfølgelig nødt til at gribe ind også over for private boligejere. De er faktisk, som det fremgår her, undtaget fra den der det der forbud mod at bruge pesticider. Det forekommer jo lidt underligt, at dem, der bare gerne vil undgå at have mælkebøtter i græsplænen, de kan bare gå ud og sprøjte på livet løs. De har ikke noget sprøjtecertifikat, de har ikke lært noget om det, de aner intet om det. De kommer som glade amatører og sprøjter ud og kan risikere at forurene langt mere end vores landbrugsarealer forurener. Så det bør indarbejdes, men jeg er godt klar over, at det ikke er noget, der sker sådan lige på den korte bane, men at det er noget, vi tager op efterhånden, som strategier for Ishøj Kommune skal ændres på de her områder. Ja, tak. Poul Jørgensen. Ja, tak. Se, nu har jeg siddet her i et vist antal år, og jeg har også fulgt med i det som almindelig borger. Hver gang kommunen har bortforpagtet et areal til en eller anden udnyttelseskorn, ved stabilske afgrøder eller noget andet, har der stået kontrakten, man ikke må udsprede pesticider. Og det er simpelthen på grund af, at man har taget højde for, at vi er et meget stort område, som sætter ind på, at vi udvinder grundvand op på Torsbo Vandværk, og vi forsyner faktisk hele Københavns Kommune og tilstødende kommuner, Frederiksberg og alt muligt andet, med en vis del og en meget stor del af drikkevand. Og det har vi også selv meget stor gavn af. Det bliver så i antallet af kubikmeter vand, kubikmeter vand, der bliver udledt her. Så det drejer sig om, det er, at man fremadrettet selvfølgelig skal opfordre det frie landbrug til at lade være med at bruge pesticider. Så ved jeg da godt, at en hvilken som helst landmand, han bruger selvfølgelig et vist antal kilo eller noget andet per hektar til at udstede, til at dyrke sine arealer for at få et så højt udbytte som muligt. Men det er altså de der vilkår, vi har her i kommunen, vedrørende de forpligtelser, vi har til at kunne forsyne Københavns Kommune og andre, som sagt os selv, med noget rent drikkevand. De eneste ressourcer, Danmark faktisk har, kan man sige, er naturlige ressourcer. Det er grus og vand. Vi har ikke andet. Vi har hverken jern, diamanter eller noget som helst andet. De naturrigdomme, vi har, dem skal vi passe på. Det er de eneste, der er tilbage, og vi har noget af Danmarks og verdens og Europas bedste drikkevand. Og hvorfor har vi det? Det er fordi, at vi fra starten af har været nede dybt i grundvandet og passet på det, ud fra de der forarbejdninger og de ting, der er. Det er et fåtal af vandværker i Danmark, der tilfører deres vandværks vand med kemikalier for at holde det en vis niveau. Og det er vi fri for her. Vi er fuldstændig fri for det. Vi tilfører ikke vores vand nogen som helst form for kemikalier eller noget andet, som det er, vi kan se på andre vandværker og vandindvindingsområder. Så det er det eneste, vi sådan set har at rette os efter, det er, at vi skal passe på det. Så indebærer den her lovgivning jo med de 25 meter omkring en boring, hvor man kan bruge pesticider. Der indebærer det jo så, at kommunen
og Ishøj Vandforsyning kan udstede det påbud. Ja, ved I hvad? Vi har altså nogle vandindvindingsrettigheder her, vi skal varetage. Så vi udsteder simpelthen et dekret af ikke 25 meter, men måske eventuelt, jeg siger utrygt, eventuelt 40 meter eller noget andet, vedrørende med, hvor der må bruges pesticider, for at det ikke skal trække ned i vores dyrebare grundvand. Det er simpelthen det, det drejer sig om. Det er det her, det drejer sig om, vedrørende det, vi får forelagt her. Så det er i hvert fald vores indlæg fra Dansk Folkepartiets side, at vi værner om det grundvand, vi har her i kommunen. Så kan man så i parentes bemærke, at der er gået 100 år, hvor Københavns Vandforsyning har haft monopol på den udvindingsret, kan man sige, af vores dyrebare grundvand her i kommunen. Og det er selvfølgelig noget, der stadigvæk skal tages op til revision, om de skal have den der klausul på og have den indvindingsret i den udstrækning, som de har i dag. Så det må være vores oplæg til det her. Ja, tak. Ja, tak for det. Og så er det Ole Bækman. På Poul Jørgensen, at han siger, at man har lov til at bruge pesticider inden for 25 meter. Det er faktisk det omvendte, Poul. At du må ikke bruge pesticider inden for 25 meter. Det, du kan bare udtrykke for, at det måtte man godt. Ikke? Men at, sådan er det ikke. Jeg ved godt, hvad du mener, men at du fik bare udtrykt det anderledes. Det der er vigtigst for en by som Ishøj, hvor der er udlagt de her områder. Vi har jo både Solhøj Kildeplads, og vi har Torsbro, som du også nævnte, Poul Jørgensen, og vi har jo Tranegilde Mark. Vi har nogle unikke boringsmuligheder, selvfølgelig skal de beskyttes. Men til Ole Ved vil jeg bare lige sige, at lovgivningen åbner jo op for, at det bliver faktisk håndhævet af de butikker, som sælger pesticider, at det er låst inde, og de skal, borgerne, som kommer og ønsker at købe pesticider, de bliver instrueret om, at de er bekendt med, at de ikke må bruge det bla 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 til alle de her sådan ting, og skriver faktisk nærmest under på, at det har de forstået. Så man kan følge op på, hvem har købt det, og hvem har forurenet, hvis det er, det kommer dertil. Så jeg tror, at lovgivningsmæssigt er der meget godt styr på det, men selvfølgelig kan det altid godt gøres bedre. Det kan alting jo. Tak. Ja, og til sidst, så er det Øskan. Værsgo. Ja, tak. Jeg vil bare lige kort sige, at man skal faktisk lige gøre sig opmærksom på, at det er altså en mulighed, som vi udnytter. Det er ikke lovgivning. Så den vil vi selvfølgelig gerne udnytte til hver en tid, lige så snart vi får chancen. Men man kan måske, når nu man så udvider den her sag til at tale om nogle andre ting, og så kan det godt være, at det måske er værdigt at snakke om, at vi som myndighed kan jo ikke påbyde private og ikke bruge nogle af de her midler. Så det er faktisk op til Folketinget at så vedtage, hvis det endelig der skal ske et eller andet. Men lige så snart vi får chancen til at beskytte vores grundvand, til at beskytte vores miljø, så gør vi det gerne. Tak. Tak. Og med disse ord så kan vi indstille sagerne til godkendelse. Det er hermed gjort. Tak. Social- og Sundhedsudvalget 105. Værsgo, Merete Amdissen. Tak. Det handler om godkendelse af kvalitetsstandard for personlig befordring, og det kan være, at jeg kan svare i min sagsfremstilling på nogle af de spørgsmål, der blev stillet indledningsvis. Sagen her har sit udspring i Handicaprådet, som i forbindelse med budgettet for 2016, altså det vil sige sidste års budget, foreslog, at vi i Ishøj Kommune brugte en paragraf i lov om social service, der hedder paragraf 117. I paragraf 117, der står der, at kommunalbestyrelsen kan yde tilskud til personer, som på grund af veje, nedsat fysisk eller psykisk funktionsevne, har behov for befordring med individuelle transportmidler. Det vil sige, at det ikke er en skal-paragraf, det er en kan-paragraf. De daværende partier, eller det er jo alle de partier, der sidder her nu også, de synes egentlig, det var en god idé og ville gerne være med til at afsætte en pulje på 50.000 kroner til at afprøve, hvor stor søgningen var i forhold til den individuelle befordring for handicappet. Kvalitetsstandarden den er nu behandlet i Handicaprådet, Seniorrådet og Udsatterådet, og man kan i sagsbehandlingen se, hvordan at høringssvarene er kommet ind. Vi har besluttet, at kvalitetsstandarden alene omfatter borgere, som ikke er folkepensionister, altså borgere under 65 år. Handicaprådet de ønsker, at tilskud ikke kun
omfatter offentlig befordring, men også for eksempel Movia og Flextrafik. Og derudover har Handicaprådet ønsket at følge ordningen og modtage en status i juni, så budgettet kan genvurderes. Udsatte rådet havde ingen kommentar til kvalitetsstandarden. Høringssvaren er vedhæftet, og i Center for Social Service har man behandlet de indkommende høringssvar. Og administrationen anbefaler handicappets høringssvar om, at ydelsen kommer til at omfatte andre transportformer end offentlig transport, den det imødekommes. Og derfor foreslås det, at kvalitetsstandardens ordlyd ændres til, der gives som udgangspunkt tilskud til offentlig transport eller anden prisbillig transportform. Administrationen og også Social- og Sundhedsudvalget foreslår, at den oprindelige målgruppe op til 65 år fastholdes, da der ikke er lovmæssigt krav om at udvide målgruppen. Og så foreslås det, at vi i forbindelse med status på ordningen i juni 17 ser på målgruppen igen. Hvis det viser sig, at der ikke er voldsomt stor søgning, og at der er god luft til de 50.000 bliver opbrugt, så kan vi jo revurdere, om ordningen også skal omfatte handicappet over 65 år. Ja. Ja, tak. Det er vel det. Jamen, det er fint. Annelise Madsen her. Ja, det er en lidt anden vinkel på det samme. Jeg støtter selvfølgelig fuldt op om det her, du har sagt, Merete. Men der er også en anden lille ting i det, som der måske er mange borgere, der er interesseret i at høre om, lige præcis omkring det her med hvordan man kan komme omkring. Vi har jo på Teknik og Byg vedtaget, at vi gerne ville have linje 127 til at køre en lille runde ekstra, sådan at den inden for den køreplan, der allerede er nu, har mulighed for at komme forbi Fasanparken og seniorværkstedet. Sådan at vi kan få i hvert fald de borgere, der færdes der, og dem bliver der jo mange flere af, når området nu snart bliver endnu mere udbygget, også kan få dem på det offentlige transportnet. Og så har vi også bedt om at få undersøgt mulighederne for flextur, om det kunne være en mulighed i Torslunde og Tranegilde, hvor der ikke er umiddelbart lade sig gøre lidt at få almindelig busdrift, fordi det faktisk vil komme til at koste rigtig mange penge. Og der har været kigget på muligheden for at eventuelt have samarbejde med Tostrup, men det har været det er noget, som ikke ser ud til lige umiddelbart at kunne lade sig gøre. Og så er det jo sådan, at man kan i dag blive visiteret til det, der hedder Flex Handicap Befordring i Ishøj. Men det er så, hvis man er så gangbesværet, så man har brug for remedier for at kunne gå. Og der har vi jo så glemt en gruppe her, som ligesom falder mellem to stole, kan man sige, og det er sådan set de blinde. Og det her er da personligt bedt om at få med, om vi kan se, om vi ikke kunne have de her knap 30 borgere, vi har, der er så synshandicappet, at de egentlig, man kan sige, bliver isoleret i eget hjem mere end hvad godt er. Om vi kunne rumme dem også i den ordning, der hedder at blive visiteret til Flex Handicap Befordring. Fordi det vil i hvert fald kunne give deres tilværelse et pænt løft. Og som Merete siger, der er et fællesmøde nu, hvor at de her ting også vil blive taget op. Ja. Ja. Ja, det var det, jeg havde nu. Og jeg håber, at vi får løst alle de her transportproblemer, så vi kan bruge det offentlige transportnet alle sammen langt mere, end det bliver gjort i dag. Tak. Ja, tak for det, Poul Jørgensen. Ja, tak. Jamen, jeg vil tage det op, Annelise Madsen er inde på. Det er da fuldstændig rigtigt, at vi i Teknik- og Bygningsudvalget, der har vi jo drøftet, kan man sige, vilkår, at forskellige borgerrelaterede har her i kommunen til at komme rundt, blandt andet i kommunen. Men jeg henholder mig til dagsordenen vedrørende med regeringsudspil vedrørende mobilitet. Jeg havde den, kan man sige, fornøjelse rent tilfældigt at overvære en høring i Socialministeren var kaldt til vedrørende mobiliteten. Og det var så over det der, man kalder for Folketing på fjernsynet, at man kan taste sig ind, og så kan man så lige, og hallo, så er man så høring. Og der var selvfølgelig for alle partier rundt omkring, der var jo selvfølgelig en meget stor velvilje ved, at der skal være en mobilitet, kan man sige, for de handicappede personer, som har et, kan man sige, et økonomisk lav status vedrørende med at kunne komme rundt.
Og så er det selvfølgelig en parentes bemærket rigtig godt, at man også har fået de offentlige transportmidler ind i det. Men det, det var sådan set var baseret i den høring, jeg hørte, det var jo altså, at man rekvirerede, kan man godt sige, et transportmiddel, som havde noget andet omkostningsniveau, og det var så det, diskussionen stod imellem de berørte partier, kan man sige, inde i det der høring. Og vi er så nået frem til, kan vi godt sige, som Ishøj Kommune i vores budget og alt muligt, at vi er igen et skridt lidt foran, og hvad det er, at vi så har bevilget nogle penge vedrørende sådan noget transport, vedrørende sådan nogle udsatte borgere, enten de skal på Rigshospitalet til en eller anden speciel behandling eller noget andet, har meget svært ved at komme frem i det offentlige system, rent infrastrukturmæssigt. Så det er vi fuldstændig totalt enige om, at det her det er bare noget, der skal implementeres lynhurtigt, og have den store virkning, kan man sige, det har for de borgere. Det er virkelig behov, som virkelig er blevet opstået, kan man godt sige, igennem årene. Og det afspejler sig jo også, som jeg tidligere har været inde på i et indlæg, at vores befolkningsmasse har en meget stor, kan man sige, andel af, at folk de skal ud i specialbehandlinger eller noget andet. Og det kræver noget transport, særlig transport, kan man godt sige. Og det er jo det, som det drejer sig om, at vi skal imødekomme vedrørende med at stille nogle økonomiske midler til rådighed for det. Og det er ud fra et eller andet sociale kriterie, at ud fra den indtægt eller noget andet, man har, at man kan få bevilget, kan man godt sige, den form for transport. Det går ud fra, at det var formålet med det fra starten, at man havde en vis form for økonomi, som berettigede, at man fik et tilskud til den form for transport, uanset behovet for det i svær eller middel grad. Ja, tak. Tak. Merete? Jeg synes, det er sjovt at høre om jeres drøftelser i teknisk udvalg ind over den her sag. Da der ikke er nogen af jer, der har forholdt jer til kvalitetsstandarden, så tænker jeg, at det er fordi, at alle, der sidder her, har været med til at forhandle det i forbindelse med budgettet. De synes, at det er en ganske udmærket kvalitetsstandard, vi har fået formuleret, hvor vi har fået beskrevet målgruppen, og hvad det er for en type af hjælp, man kan få, og hvordan man søger den. Så tak for jeres tilslutning, og tak fordi I delte jeres interessante betragtninger omkring offentlig transport i forbindelse med denne her sag, som ellers var en helt anden. Ja, sådan kan det jo gå med debatten. Den kommer til at dreje sig om noget andet. Så er det Lennart, værsgo. Jamen, jeg vil bare have sige det samme som Marie, fordi man blander altså sagerne sammen her, og vi kan i hvert fald ikke klare en udvidelse af 127 for den budgetforøgelse på 50.000 kroner, som der er det. Men jeg bare sige til jer begge to, så I må finde nogle midler. Jeg er enig i, at yderområderne er presset, men om det lige skal være en bus, eller det skal være noget andet, det må man sætte sig ned i de respektive. Det er i hvert fald ikke noget, der er med den sag, vi har siddet og behandlet at gøre. Det bliver jeg nødt til at sige. Det her, det har været kvalitetsstandard for et andet emne. Ja, det er rigtigt. Værsgo. Tak. Og Poul, husk nu 3 minutter. Ja, 3 minutter. Jamen, jeg vil sådan set næsten sige, at jeg afstår for at komme med et yderligere indlæg. Fordi jeg bliver opfordret for en af mine partifæller her. Ved du hvad, Poul, du har faktisk dækket området ganske udmærket. Det er jo flot. Så der er ingen grund til at genreplicere de der faldende bemærkninger her sidst på byrådets møde. Ja, tak. Det var da et kort indlæg. Ja, det var det da. Men tak alligevel for debatten. Det er jo troligt, man kan komme så vidt omkring. Men det drejer sig selvfølgelig om kvalitetsstandard, men det er også udmærket. Tak for det. Vi vedtager udvalgets indstilling hermed gjort. Så kommer vi til sag 106, det er de åbne efterretningssager. Og det er sagerne 107-14. Jeg skal spørge, om der er nogle ting, I ønsker taget frem. Lennart Nielsen. Ja, altså jeg kan ikke dybe mig og grave mig ned i den sag, der hedder 107, fordi det er jo valg af indholdsleverandører til vores fællesantenne, vores allesammens fællesantenne. Ja. Og grunden til, at jeg sådan set jo også lige trykker mig ind, det er, at sagen er lagt op til, at byrådet ligesom skal tage stillingtagen til den. Og det skal vi jo reelt ikke, fordi det her punkt er besluttet i økonomiudvalget, så det er en orienteringssag, hvis jeg har forstået det rigtigt. Det er korrekt. Og så vil jeg så bare oplyse til almindelig information, at man nu har sendt et brev ud til et antal udbydere, som kan være sideleverandør til Kabel Plus, på både internet og programvalg. Og hvis man ser den liste, der er, jeg tror, der er 12
12 firmaer, som kan byde ind på det, så er det jo noget, som i hvert tilfælde, hvis nogen af dem byder ind, så vil det jo komme til at give os noget gavn og noget konkurrence på det her. Og det er det, som vi rigtig gerne har ville. Og jeg ser jo frem til, jeg kan ikke dybe mig lige nu, jeg vil jo se frem til, at UC går ind og tilbyder samtlige landets antenneforeninger og netværk og hvad det ellers er, samme lave priser, som man har gjort til boligselskaberne. Og jeg håber også, det er det, de byder ind med, når de nu kommer og byder ind på det her, fordi så bliver det rigtig billigt at se fjernsyn i Ishøj. Ellers vil jeg sige, at det virker for mig en lille smule useriøst, at det store firma har gjort det på den måde, de har gjort det, men det er jo deres valg. Ja, men det kan jeg da tilslutte mig, men det vil det nok aldrig opleve. Er der flere sager? Jo, der er sørme flere. Værsgo, Ole Vedel. Ja, men det er sådan set også sag 107, da det jo tilsyneladende ligger vores borgere rigtig meget på scene. Og jeg synes, det er interessant, at der er nu talte Lennart op til, at der var 12 firmaer, der ville blive indkaldt. Jeg kan så tælle op, at der eventuelt er 13, og så kan jeg se, at der står blandt andet virksomheder, som så dybest set er den her liste jo slet ikke udtømt. Og alt efter hvem, der byder ind med at ville levere noget til vores fællesantenne, så vil det jo give et rigtig, rigtig godt marked for, at man kan få et rigtig bredt kanalvalg. Hvad priserne så bliver, ja, det må vi jo så vente og se, når de byder ind, om det er nogle interessante priser, eller om det er nogle uinteressante priser. Men jeg er da helt stensikker på, at dem, der vælger at fortsat få tv-signal leveret fra Ishøj Fællesantennen, de vil få et bredt udbud, som man ikke har set nogen steder før. Det synes jeg alt tyder på i det her. Ja, det er nemlig rigtigt. Kalby Jøksel. 112. Det der klar til uddannelse. Altså det, jeg kan se, det man kan faktisk efter 3 år kan se efter en indsats til dem, det læsesvage drenge, hvor de giver så meget støtte og bedre karakter. Om vi ikke skal lave en tidligere indsats, altså indsats, sådan så at det måske skal gøres lidt før, fordi det er ikke kun 9. klasse, det bliver dårligt til at læse jo. Måske udskillingen lidt før, sådan så at de har bedre mulighed for uddannelsen, i stedet for at man gør det i 9. klasse. Fordi det resultat, som man har lagt under kvalitetsrapporten, det giver jo faktisk en rigtig god mening, at der skal gøres en indsats for de læsesvage drenge, om vi ikke skal tage det op, sådan så vi kan afsætte dem lidt flere midler, så det kan gøres bedre for dem. Tak. Poul Jørgensen. Ja, tak. Jamen, jeg sidder faktisk efterhånden, når man hører mere og mere om det der TV Ishøj, om man på et tidspunkt skal indgive en ansøgning om at få orlov for Ishøj Byråd, fordi det er sgu da lige ved at fylde lidt for meget. Vi trænger der som borgere til at få en rigtig gevaldig afklaring vedrørende det her. Det er jo lige meget, hvornår man færdes i byområdet her, så bliver man stanset af borgere, som stiller spørgsmål, og de er modsatrettet. Jeg kan gå 10 meter. Må jeg lige spørge, hvad har det med TV Ishøj gjort? Jamen det har det da, for det er det, der får henvender sig til os om, blandt andet til undertegnet. Hvorfor? Nej, du mener vel fællesantenne, det er ikke TV Ishøj. Hvad er det? Du sagde TV Ishøj. Ja, men så fællesantenne. Åh oh, ja, det er noget andet. Jamen det er det vel ikke, fordi vi tager det ikke til kassen, ikke? Og sidder der og glor på det der alderværk. Nu har jeg forstået det. Ja, ja. Nå, jamen, det er noget helt andet. Forståelsen fremmer forståelsen, ja, sådan. Men altså, det drejer sig om, det er jo altså, som sagt, at man er inde på det hver evig eneste gang, og vi er klar frem til at få en afklaring vedrørende det. Så kan man så sige, at der er andre vigtige punkter i det her på dagsordenen. Jeg bemærker da, altså, at vi har en likviditet. Godt nok mangler der nogle regninger at blive betalt. Vi har en likviditet på 119,2 millioner kroner. Når vi har betalt svømmehal på cirka de 40, og vi har nogle andre mellemregninger, så har vi en rigtig god likviditet, vi kan gå til budgetforhandlinger med vedrørende 2018. Det kan indebære mange ting. Det kan indebære både forslag om skatte, nedsættelser, grundskyldsnedsættelser og alt muligt andet tiltag. Nogle større sociale foranstaltninger over for den brede befolkning, og der indebærer rigtig mange. Hvad er det for en sag, du spørger til? Jamen, jeg spørger til likviditet 108. Er det fællesantenne? Nå. Nej, det er det ikke, borgmester. Nå, det er sag 108. Jamen, hvad har det med det at gøre? Det er likviditeten. Altså, vi har en pæn likviditet, det er vi enige i, og hvad så? Ja, og hvad så?
Så siger jeg bare, hvad bruger vi den gode likviditet til? Det skal vi jo afgøre i den kommende tid. Jo. Det skal vi så gøre. Men er det ikke på sin plads, eftersom vi har været i underskud igennem mange år med store specielle tilskud fra statsmagtens side, fra andre kommuners side, og ligesom sige, jamen vi kan måske nærme os, at vi får en selvforsørgelse vedrørende vores økonomi. Vi kan nærme os. Det synes jeg, det er da positivt. Og det indebærer selvfølgelig, at har den afsmittende virkning, at vi har fået solgt en hel masse jord, som har givet nogen penge i kassen, hvor vi blandt andet så kontant går ud fra, afleverer 40,1 eller andet millioner vedrørende renovering af vores svømmehal, og så ligger der så i perspektiverne i fremadrettet, om vi skal satse et anteligt stort millionbeløb på et nyt pleje- og omsorgscenter. Det er sådan set noget af den befolkningsudvikling, som det er, at vi går i møde, at der nok bliver behov for. Men det er sådan, alt sådan nogle ting, at vi kan diskutere og snakke om på vores budgetseminar, som er nært 40 år forestående. Men jeg vil da ikke undlade, som sagt, at berøre punkt 108, likviditetsopgørelsen, som jeg synes er ret positiv, som borgmesteren sikkert vil give mig ret i. Ja, så. Den er på positiv, det er jeg enig med dig. Så er det Lennart, værsgo. Jeg kan jo ikke dyne mig, når vi lige nævner sag 112. Jeg vil jo appellere til, at man i forvaltningen for vores folkeskole, altså børne- og undervisning og hele også det udvalg, jo kigger på de tal, som er kommet fra undervisningsministeriet i sidste uge, hvor er 112 folkeskoler i 57 kommuner, hvor er de tre af de folkeskoler, der ligger i Ishøj Kommune, at man vitterligt kigger på, om vi skal søge i den pulje og lave nogle projekter, hvor man til gavn for vores unge, ikke til gavn for os, der sidder her, men til gavn for de unge, der går i folkeskolen, kan hjælpe dem til at få en bedre indgang til voksenlivet. Vi har desværre alt for mange, der forlader 9. klasserne, og jeg tør godt at nævne skolerne, det er Vejleboskolen, det er Gildboskolen, det er Strandgårdskolen, hvor at karaktergennemsnittet i dansk, matematik og regning er for lavt. Jeg nævnte det også sidst, da vi sad med vores kvalitetsrapport, at der er plads til forbedringer, det mener jeg stadigvæk, der er, og vi skal se at komme i gang nu. Tak. Ole Bækman. Ja, tak. Det var mere en kommentar til Poul Jørgensens sag 108. Det er vi er enige om, at... Du holder dig forhåbentlig til sagen. Det gør jeg. Jeg holder mig til den sag. Poul Jørgensen, nu ved jeg også godt, at jeg ved, at vi er et valgår. Det er jo dejligt, at Dansk Folkeparti kommer frem med en hel masse ting, og de gerne vil markere sig på. Det vil jo følge alle partier i Ishøj Byråd og andre byråd. Men tror du ikke også, at finansministeren har styr på, hvor meget likviditet der ligger i kommunerne? Vi ved jo, at der ligger over 36 milliarder i kommunernes kasse. Og man taler jo fra centralt hold, at det skal være et element i de centrale budgetforhandlinger med KL, om der skal laves et anlægstop, eller der skal gøres noget andet for at reducere det her, og om der er åbnet for skattenedsættelse og alt muligt andet. Så jeg tror, at vi skal vente med at diskutere det, så vi har en ny budgetaftale med Finansministeriet, og så finde ud af, hvad vi gør i Ishøj Byråd. Nu tør jeg dårligt give ord til Poul Jørgensen igen, men han har bedt om det, og har selvfølgelig krav på det. Værsgo, Poul. Ikke? Jeg er da glad for, at borgmesteren respekterer demokratiets ånd, vedrørende med at tage ordet. Men jeg vil da vende mig til det punkt, der er vedrørende kriminalforebyggende foranstaltninger og tryghed i kriminalitetsforebyggende. Vi roser os jo så, og det er også berettiget, kriminaliteten på Vestegn og Ishøj Kommune er faldende. Vi skal bare lægge mærke til én ting, at der bliver flere og flere unge ishøjborgere, der bliver dømt for kriminalitet. Det vil altså sige, at selvom vi har en faldende kriminalitet, så er opklaringsprocessen ved at få fremstillet desværre unge mennesker i retten i Glostrup, og så får de idømt en eller anden form for straf. Og det synes jeg i sig selv er katastrofalt, fordi så kan vi sige, så har vi igen på en eller anden måde, så kan man så vurdere det, som man vil. Jeg vil ikke vurdere det så hårdt, men vi har svigtet på en eller anden måde. Fordi det kan jo ikke have sin rigtighed, at selvom kriminaliteten er faldende, er opklaringsprocessen fra politiets side blevet bedre til at fremstille sigtet i retten og blive dømt.
Og det er jo det, der er, at vi skal tage stilling til. Hvad gør vi ved det? Vi bliver nødt til at gøre netop lige for de generationer, som bliver fremstillet i retten og bliver dømt. Det er ikke mindreårige, vi snakker om. Det er voksne personer. Det er noget, at vi skal forebygge. Og hvordan gør vi det? Det gør vi så ved stadigvæk at gøre den indsats, som vi gør i ungdomsklubberne og i de forskellige foreninger, hvor vi får inddraget de unge mennesker. Og vi skal have fat i forældrene, vi skal have fat i forældreorganisationer, vi skal have fat i etniske organisationer og alt muligt for at få dem ind i billedet. For hvad er det for nogle mennesker, unge mennesker, der bliver fremstillet i byretter og alt muligt andet? Det er op til 40% af anden etnisk ophav end dansk, der bliver fremstillet og bliver dømt. Det kan ikke være, at vi lægger skjul på det, for det er rigtigt. Det er simpelthen rigtigt. Og det er der, at vi og vores indsats skal være. Og så kan man så vurdere, om vi har svigtet vedrørende vores integration eller noget andet. Det her er unge mennesker, mange af dem, som er født og opvokset i Ishøj Kommune, som har været under indflydelse af vores skolevæsen, pædagogik og alt muligt andet, og alligevel lander i den grad i retten og bliver pådømt. Og det er ikke alene i Ishøj, kan man så sige, pointeringsmæssigt. Det er landsdækkende, at det er, at vi har anden etnisk, der bliver fremstillet i byretter og alt muligt andet, og bliver dømt på kriminalitet. Der er noget igen i integrationen, der er svigtet. Og så hører man sådan en... Ja, tiden er gået, Poul. Jamen, hallo. Tiden er gået, de tre minutter er gået. Jeg har 15 sekunder, Borg. Nej, du har ikke 15 sekunder. Jeg har 12 sekunder. Og det er det, vi hører den ene gang efter den anden i debatter i fjernsynet vedrørende. Jamen, vi har hørt det før, Poul. Ja, det er fint. Det er ikke noget nyt. Ja, tak. Værsgo, Ebbe Rosenberg. Ja, der bliver sprunget lidt frem og tilbage i dagsordenen nu. Men jeg vil lige vende tilbage til at give Lennart Nielsen en replik angående din bekymring for op til i hvert fald tre af vores lokale folkeskoler. Det er rigtigt, at der er nogle tendenser til, at det ikke ser så godt ud. Og derfor kan jeg så oplyse, at der netop i dag har været afholdt et møde med Centeret for Børneundervisning og så kommunens skoleinspektør, hvor man har drøftet de her tilbud, der er kommet fra ministeriet om at arbejde med det her problem. Og det tager man selvfølgelig alvorligt at arbejde på videre, også i udvalget her for børneundervisning. Samtidig med, at vi arbejder også med at styrke en masse andre områder for de her pågældende elever. Men det bliver taget alvorligt. Ja, tak. Merete? Ja, jeg deler Poul Jørgensens bekymring omkring niveauet for ungdomskriminalitet i Ishøj Kommune. Og det gør resten af den socialdemokratiske gruppe sådan set også. Og derfor vil vi bringe med ind i budgetforhandlingerne, når vi skal i gang med dem her til efteråret, at vi skal prøve at formulere en målsætning for at få nedbragt antallet af sigtelser over en 3-5-årig periode. Og vi skal opprioritere hele indsatsen på hele ungdomskriminalitetsområdet. Og vi skal prøve at initiere et samarbejde med kommunerne langs med S-togslinjen, fordi ungdomskriminalitet ikke er et isoleret Ishøj-problem, men et problem, vi har hele vejen langs S-togslinjen, og det er ikke et problem, vi kan løse isoleret Ishøj. Derfor så vil vi prøve, om Ishøj Kommune kan tage initiativ til et samarbejde med andre kommuner i de samme vanskeligheder som os. Så det er i hvert fald et af de temaer, som jeg allerede nu kan sige, vi vil bringe ind i budgetforhandlingerne, når vi mødes omkring dem. Ja, tak. Og så har vi Lennart. Ja, tak. Jamen, jeg vil da kvittere Ebbe for et hurtigt svar, det må man sige. Det er dejligt. Det havde klædt borgmesteren lige at have det med, borgmesteren nævner og sige, at nu var man i gang med det her, sådan, fordi det er jo det, det skal bruges til. Når jeg så lige vil springe lidt i det, så vil jeg springe til den der med kriminalitetsforebyggelse, som Rete lige nævner. Jeg synes jo, det ville være dejligt, men hvis vi også kunne få den åbenlyse kriminalitet, der går med hashhandel og hvad det ellers er, i gaderne omkring Ishøj, bekæmpet noget mere, og der ved jeg godt, at der kan vi ikke, det kan vi ikke løse med vores gadeplan eller noget som helst. Der skal vi have politiet mere aktive på det her, fordi det er helt klart en politisag. Men det er så åbenlyst, og jeg fatter simpelthen ikke, at Vestegns Politi ikke patruljerer mere på de adresser og de steder, som de har fået fortalt utallige i gang. Det virker som om, at man fuldstændig tilsidesætter de informationer, de får, og det er jo ikke som byråd særligt tillidsvækkende overfor, når det foregår på den måde. Der foregår simpelthen så meget kriminalitet med handel af narkotiske stoffer, så man tror, det er nærmest løgn. Tak. Ja, vi kom vidt omkring, det må jeg sige, men valgkampen er jo også i fuld gang. Så det er jo meget interessant, men sådan er det jo.
Men alligevel tak. Vi nåede da inden klokken var 8:30 at blive færdige, og tak for det. Der er ikke flere, der har bedt om ordet. Ja, jeg havde jo sluttet af, Ole. Så skal det være superkort. Den her modsætning for nedbringelsen for unge, det synes jeg er ganske fint. Jeg synes også, vi har brug for nogle data for at finde, hvad er op og hvad er ned på det her. Fordi der er mange rygter, der spreder sig i byen. Så jeg foreslår, at vi tager det her med på vores budgetseminar og får en opdatering om det her. Det var kort. Ja, det var kort. Tak. Med disse ord, vi er kommet igennem. Tak til seerne. Tak til tilhørerne. Tak for i aften.